Så tror jeg, at tiden er ved at nærme sig. Klokken er 8:01. Godmorgen og velkommen til. Mit navn er Rolf Simonsen. Jeg er programdirektør for Værdibyg, og jeg har glæden af at byde velkommen til vores arrangement her i dag. Og det er jo en del af vores serie, der hedder Mød forskerne, som jeg også har fortalt i indledning til de tidligere fire gange, vi har gjort det her. Så har vi... Værdibyg lavede en analyse her sidste år, den udkom i august, af at vi synes, at det her område omkring byggeriets processer, at det var lidt nødlidende inden for forskning og uddannelse på de danske universiteter, der beskæftiger sig med byggeri. Og måske vi synes, at der var nogle tendenser til, at det begyndte at blive udfaset en smule. Det bekymrede os, og derfor lavede vi en analyse, der egentlig bekræftede, at der er nogle ret små forskningsmiljøer, der er på det her område i Danmark og på de universiteter, der er. Men samtidig kunne vi også glæde os over, at de forskere, der arbejder med det her, er en høj kvalitet. Der var sådan nogle rankings, vi kunne gå ind og se på, og at folk faktisk var eller der var høj kvalitet i den forskning, der blev lavet i Danmark på det her område. Men vi kunne godt tænke os, at der måske var at få samlet det her område lidt mere, og få noget mere koordinering imellem de forskellige universiteter, og også imellem universiteterne og de forskere, der sidder og laver godt arbejde, og byggeriets virksomheder og de praktikere, der sidder og skal bruge det ude i virksomheden. Så derfor har vi lavet den her serie, hvor vi inviterer forskere til at komme og fortælle om deres arbejde og forskning. Og i dag er vi nået til Lene Faber-Ussing fra Aalborg Universitet i Aalborg, som har valgt at ville fortælle os her om de fremtidens ledere i byggeriet. Og noget om, kan man sige, hvad er det for nogle kompetencer, de skal besidde, hvordan uddanner vi de her folk. Så det glæder vi os rigtig meget til. Jeg skal lige gøre opmærksom på, at vi optager mødet her til det formål, at vi efterfølgende kan lægge det på vores hjemmeside. Hvis man skulle være nysgerrig på nogle af de andre indlæg, vi har lavet med Mød forskerne, jamen, så ligger der fire andre på vores hjemmeside. Og de kan være, at man skal finde dem enkeltvis som nogle nyheder, tror jeg. Og ellers så, hvis man kommer og får klikket sig videre ind på den seneste til vores YouTube-kanal, så ligger de derinde. Og de har alle sammen det her format med en times koncentreret information. På den måde, at vi har inviteret folk til at holde et oplæg på cirka en halv time. Og så bagefter, så tager vi nogle spørgsmål og debat med jer. Så I er velkommen til at byde ind med jeres vinkler på det her. Og så gør vi også i dag, så jeg håber, I er klar for det, og Lene er klar lige om lidt. Jeg kunne godt tænke mig en lille hvad hedder sådan noget, håndsoprækning. Så hvis vi bruger den der digitale hånd til at række hånden op. Jeg kan se, at vi er knap 50 i mødet lige nu. Jeg kunne godt tænke mig at spørge, hvor mange af jer arbejder med forskning og uddannelse, altså på uddannelsesinstitutioner inden for byggeriet. Vil I prøve at række hånden op? Yes. Det var ikke så mange. Og hvor mange vil sige, at I arbejder i virksomheder, der arbejder i byggeriet? På række hånden op. Godt. Jamen, det er fint. Det siger i hvert fald noget om fordelingen. I må godt tage hånden ned igen. Så synes jeg bare, vi skal sætte i gang med Lene, og vi har lige noget at aftale her til morgen, at I må meget gerne, hvis I har spørgsmål, så skriv dem i chatten. Og så sidder jeg selv og Morten Skorup her, min kollega. Vi sidder i samme lokale, og vi sidder og holder øje med chatten. Og hvis vi finder det
gavnligt, så afbryder vi Lene og stiller spørgsmålene videre til Lene, og ellers så samler vi op efter Lenes oplæg, hvor alle får mulighed for at stille spørgsmål, både ved at skrive i chatten, eller ved at række hånden op. Men vi tager altså ikke så mange, medmindre det er helt akut, så tager vi ikke håndsoprækninger undervejs i Lenes præsentation. Men skriv gerne i chatten, hvis I har noget, og så enten tager vi det med det samme, eller så tager vi det efter Lenes oplæg. Så det er programmet, jeg håber, I er med frem til klokken 10 her. Og ellers så vil jeg bare give Lene ordet. Værsgo, og tak fordi du vil komme her og fortælle om, hvad det er, I laver på Aalborg Universitet, og hvad du laver på Aalborg Universitet. Tak for det. Og jeg vil starte med at prøve at dele en skærm, sådan at I får nogle slides op. Og så håber jeg, at I kan se nogle slides nu. Det ser helt perfekt ud. Godt. Jamen, så vil jeg starte lige så stille. Og det, jeg selvfølgelig vil starte med, det er sådan lige kort at sige, hvem er jeg, og hvorfor er det, jeg kan sidde og påstå det, jeg nu påstår, og også et eller andet sted har forsket i og arbejdet med i mange år. Som der står i indbydelsen, så er jeg lektor på Aalborg Universitet. Men jeg er også viceinstitutleder, jeg er studieleder i det, der hedder BILT, som både er vores afdeling i Aalborg og i København, hvor vi egentlig har hele spektret af, hvad byggeri vil sige. Derfor uden, så er jeg som byggeledelsesmand med i en forening, der hedder Anlægsteknikforeningen i Danmark, hvor vi faktisk på tværs af alle undervisningsinstitutionerne, der har med byggeledelse og anlægsteknik at gøre, og har gjort igennem efterhånden rigtig mange år, et godt, synes vi selv, arbejde i både at lave nogle bøger, men også at arbejde på tværs og hjælpe hinanden med, hvordan får vi uddannet egentlig de bedste byggeledere til byggeriet. Og derfor uden, så plejer jeg at sige, at jeg er ikke nogen superforsker. Og det er jeg ikke, fordi at de første 25 år af min karriere, der har jeg været ude i real life, så der har jeg været entreprenør. Og har blandt andet været ved Rasmussen og Schütz og efterfølgende NCC. Så derfor har jeg lidt den fordel, som nogle andre forskere måske ikke helt har, at jeg har både prøvet tingene rent teoretisk, men jeg har også prøvet dem i praksis. Både at lave nogle af de ting, der var godt, og også noget af det, som man efterfølgende kunne sige, okay, hvis jeg havde kendt teorien på forkant, så havde jeg nok ikke lige gjort sådan her. En af grundene til, at jeg har valgt det her emne, det har selvfølgelig noget at gøre med, hvad jeg arbejder med selv, men det har også noget at gøre med, at byggeriet igennem mange, mange år stadigvæk bliver skilt ud for, at vi ikke er produktive nok. Vi har ikke nogen årlige ledere, og de kan ikke styre tingene. Det første, jeg egentlig har gjort, det er at finde frem til, at, jamen, hvad er det egentlig for en profil, som byggeriets virksomhed de ønsker sig. Dansk Byggeri de har lavet nogle undersøgelser for år tilbage, hvor de var ude og spørge mere eller mindre samtlige deres medlemmer, eller i hvert fald havde de mulighed for at svare på det. Hvad er det, man helst vil have, når man skal have en leder i byggeriet eller en byggeleder til projekterne? Vil man have en i princippet en CBS'er eller en handelshøjskole person, der ved ekstremt meget om ledelse og projektledelse og en lille smule om byggeriet? Eller vil man hellere have en i princippet en bygningsingeniør konstruktør, der har grundteknikkerne, når vi snakker bygget byggeri i orden, men så har bygget på og ved lidt om ledelse? Og der kom der fra den undersøgelse, Dansk Byggeri lavede, et klokkeklart svar, at man ville hellere have en byggemand, der ved noget om ledelse, end en ledelsesmand, der ved lidt om byggeriet. Værdibyg, som vi jo sidder i her, de har også lavet en undersøgelse for ikke så lang tid siden. Det er vel et år, eller ja, nu der har der været corona, så det er måske snart 2 år siden efterhånden.
Men der har jeg lige hævet konteksterne ud og sagt, jamen, hvad er det sidste, når man har været ude og spørge, hvad er det egentlig, virksomhederne rigtig gerne vil have? Jamen, så er nogle af de her bullets egentlig dem, der går igen. At det, der er rigtig vigtigt for den leder, man gerne vil have derude, det er, at der skal være en forståelse af den kontekst, man indgår i. Det vil sige, at det nytter ikke noget, at vi har en leder, der kender alle teorierne omkring ledelse, hvis ikke man har styr over, hvad er det for nogle processer, man skal gå igennem for at styre et byggeri, for at bygge et byggeri, i princippet helt fra idéfasen, og så indtil man engang piller det ned igen. Og der er der meldt tilbage, at der er i høj grad brug for både ingeniører og arkitekter, der kan forstå den sammenhæng og de principper, der er i byggeriet, men også i byggeriets processer. De vil også rigtig gerne have folk, der kan indgå i en større sammenhæng. Fordi jeg plejer at drille vores egne studerende i Aalborg, når nogen af dem kommer og siger, jeg kan ikke arbejde sammen med Peter eller Paul eller Palle. Det fungerer ikke så godt. Jeg arbejder bedst alene. Så plejer jeg at drille i hvert fald byggeledelsesfolkene og sige, så har du valgt en helt forkert branche. For hvis der er én ting, der er helt sikkert, når man er færdiguddannet, det er, at man kommer aldrig med streg under aldrig nogensinde til at arbejde alene, for et byggeprojekt kan ikke laves af én mand. Og det betyder, at de der mange aktører, der er involveret, de er selvfølgelig i et byggeprojekt afhængige af hinandens ydelser. Og et af de store problemer for byggelederen er, at rigtig tit, så har man ikke indflydelse på, hvem de aktører er. Og hvis der er en ting, der er helt sikkert, det er, at man kan som regel ikke vælge dem selv, så man er nødt til at få det bedste ud af den situation, man nu er i. Og den næste ting, det er, man skal kunne forstå sammenhængen mellem de resultater, værktøjer, eller det programmet kommer med, resten af byggeriet, og hvordan man kommunikerer, og hvordan man deler de der informationer med andre. Sådan lidt kort sagt, så er der nogen, der siger, at de skal have ledelseskompetencer. Og når jeg så læser det her, så tænker jeg, at det er da meget godt, når vi i forskningssammenhæng snakker med virksomhederne også, jamen, så er vi jo så også inde og spørge de virksomheder, vi arbejder sammen med, når de siger, at vores ting fungerer ikke lige så godt. Kan I ikke lige kigge på, kan I ikke sætte nogle studerende, kan I ikke selv undersøge, hvordan kan vi gøre det bedre, hvordan kan vi få processerne, hvordan kan vi få ledelsen til at fungere bedre? Så noget af det første, jeg starter med, det er at spørge dem efter, hvad er det, du mener med? Hvad forstår du ved ledelseskompetencer? Og når vi så går ned i den her materie, så kan det faktisk være rigtig svært for folk ude i real life at sætte de rigtige ord på, hvad er det rent faktisk, de skal kunne? Fordi det ved man måske ikke helt. Man ved godt, hvad for et slutresultat, man gerne vil have. Det er selvfølgelig, at tingene fungerer. Men hvad er det reelt, en projektleder skal kunne? Og dermed, hvad er det, vi skal lære dem? Jeg har lige taget lidt overskrifter med, fordi hvad er en god byggeleder? Der plejer jeg at sige, at vi har en kandidat i byggeledelse i Aalborg. Det tager 2 år. Der forsøger vi at lære dem, hvad en god byggeleder er, og det kan jeg se på, hvad de ender op med at lave, at det lykkedes egentlig meget godt. Nu har jeg 5-10 minutter til at forklare jer det, så derfor bliver det kun nogle overskrifter. Og så må vi diskutere videre, og nogle af jer har måske lyst til at diskutere videre efter i dag også med nogle af os, fordi jeg er jo ikke den eneste, der arbejder med det her. Der sidder også nogle stykker med i lytterpanelet nu, som også arbejder med de her ting. Men når jeg så kigger på, jamen, hvad er overskrifterne på en god byggeleder? Det er selvfølgelig en person, der har de rigtige kompetencer. Men hvad er de rigtige kompetencer? Jamen det er, at man skal have en eller anden form for viden.
man skal have noget erfaring. Og med erfaring, der forstår jeg de færdigheder, der gør, at man kan bruge sin viden og få det til at hænge sammen i en kontekst. Men der er en ting mere, som jeg synes er rigtig, rigtig vigtig. Det er, at man også har en personlig indstilling. En adfærd, der gør, at det her kommer i spil. Og den der adfærd, hvordan den så skal være, den kommer vi lidt dybere ned i lidt senere. Men det hænger selvfølgelig lidt sammen med, jamen, hvad for en kultur er vi i? Der er nogle steder, man får ros for én ting. Nogle andre steder, man får ros for en anden ting. Nu er vi i Danmark, så derfor så er vi nødt til at agere efter danske normer og kultur. Og de her ting oversat, det er noget med, man skal både kunne ledelse og lederskab. Og det betyder, at de sociale kompetencer skal være på plads. Dem skal man kunne. Man skal kunne de begrebsmæssige kompetencer, men man skal også kunne de tekniske kompetencer. Derforuden så skal man have styr på hele processen. Altså, hvad er det, man skal benytte, hvornår og i hvilken rækkefølge? Og så en rigtig vigtig ting at huske, det er, at projektlederen bliver aldrig bedre, end det topledelsen bestemmer, man vil acceptere eller ikke acceptere. Så hvis topledelsen ikke går forrest og viser, hvad det er, man vil have, så får man aldrig det der ønske opfyldt. Måske. Og så en overordnet, så kan man sige, jamen, der er fire ben, som projektlederen skal stå på. Man skal lede ind til, motivere og kunne fordele arbejdsopgaverne. Og vel og mærket på en måde, sådan at folk de synes, det er sjovt, og de gider at løbe. Man skal også kunne lede udadtil. Man skal kommunikere med alle de aktører, der er indblandet. Man skal kunne forhandle med dem. Man skal også det, som rigtig mange forstår ved projektledelse. Man skal kunne styre projektet, sikre fremadrift. Og så skal man selvfølgelig lave ledelse af opgaven. Sørge for, at det projekt når sit mål. Hvis vi så kigger på, jamen, hvad er det virksomhederne, de får i dag? Vil jeg sådan lidt groft sige, når jeg kigger på, hvad er det, vi uddanner rundt omkring? Så er der nogle få af dem, vi uddanner, der rent faktisk kan 100% det, der bliver efterspurgt. Der er en anden del, som er rigtig, rigtig dygtige, som bliver specialister i noget af det. Det er ikke helt sikkert, at de i hvert fald lige når de er nyuddannede, kan sætte det hele ind i den rigtige kontekst. Og så kan man sige, jamen, kunne vi ikke bare lære dem det hele? Det kan vi ikke. Vi er nødt til at tage nogle valg. Og det har vi gjort rundt på undervisningsinstitutionerne, fordi vi har kun 5 år til at proppe viden i dem. I hvert fald i første omgang. Så må resten blive efteruddannelse og måske noget praktisk erfaring. Men overordnet, så mener de fleste, at de kan projektledes. Og det er jeg faktisk ikke enig i. Fordi det vil sige, at de fleste, de kan teknikken. Lidt mindre af dem, der mener, de kan projektledes, de kan både teknikken og en del af begreberne. Men der er kun nogle få, der kan teknikken, en del begreber, og har de rigtige sociale kompetencer. Og så vil jeg våge den påstand, og der håber jeg, at jeg kan provokere jer lidt, at sige, at der er meget få, der faktisk mestrer hele paletten fra ledelse og lederskab, samt også at formå at få et meget stort team til at løbe i den samme retning. Med andre ord sagt, de formår at sælge projektet, så det bliver en win-win situation for samtlige, der er involveret i projektet. Så har jeg kigget lidt på også, jamen hvad er det egentlig for nogle uddannelser, vi har i øjeblikket i Danmark? Og de første, dem har jeg skrevet med sort, fordi det har ikke noget at gøre med, at universiteterne synes, at vi er bedre end nogle andre. Men dem med sort, det er 5-årige uddannelser.
det er civilingeniøruddannelserne. Og i kraft af, at vi har Anlægsteknikforeningen, og vi kender hinanden rigtig godt, så er det heldigvis sådan i dag, at det er lidt forskellige uddannelser, man får i Aalborg, Aarhus og på DTU. I Aalborg, der har vi en civilingeniør i byggeledelse. Og det, vi uddanner der, det er en leder, der kan indgå som projektleder på store projekter og eller lede i byggevirksomheder. Og det kan vi se, aftagerne er glade for den. De får job, og de kommer rent faktisk til at sidde og lave det, vi har tiltænkt os. Med den anden hånd, så skal jeg også sige, at hvis man vil have en specialist i en eller anden ting inden for byggeprocesserne, så er det nok ikke en byggeledelsesmand fra Aalborg, fordi de kan den store palet, men de er ikke specialister, andet end specialister i det at styre projekter. Til gengæld, så har Aarhus for nogle år siden lavet en civilingeniør i construction management. Og så kan man sige, at overskrifterne, de ligner hinanden. Men man har ikke helt den der praktik inden, som vi har i Aalborg. Til gengæld, så kan vi se, at det Aarhus laver, det er nogle fantastiske specialister, som kan en del af byggeprocessen. Og der er også flere af dem, der kommer ud og laver det samme som byggeledelsesfolkene fra Aalborg. Men der er ingen tvivl om, at i hvert fald nogle af dem, de er nogle rigtig dygtige specialister i en eller flere af faglighederne inden for byggeprocesserne. Så er der... Ja. Må jeg stille spørgsmål? Det er et Cecilie har stillet, og jeg har også selv noteret mig. Ja. Lige det med begreberne, når du snakker om byggeledere og projektledere, er det det samme? Eller, og jeg, altså min egen erfaring er også, at byggeleder er faktisk et ret svært ord, for det betyder noget forskelligt, også om du sidder i en rådgivningsvirksomhed eller en entreprenørvirksomhed. Yes. Hvordan ser du det? Ja, men når jeg snakker en byggeleder i den her kontekst, så snakker jeg en projektleder, der formår at gå ind og styre de store projekter. Og det er ikke en sådan lidt goft, det er ikke en nyuddannet konstruktør, man lige kan sætte til at styre nogle ting, som jeg godt ved, at i nogle henseender, der bliver man byggeleder, og så kalder man sig projektleder, og fair nok med det. Men når vi i konteksten snakker en projektleder, en byggeleder, så er det den, hvad skal vi kalde det, den store projektleder, der virkelig kan sit kram og kan gå ind og styre de store projekter. Er der så også er det en entreprenør eller en rådgiver, eller kan det være flere? Jamen det kan være flere, fordi det vil typisk være, når vi i konteksten snakker den der projektleder, så kan det godt være, at hvis vi snakker en totalentreprise, at hvis vi, det er de store entreprenører, de ansætter jo blandt andet vores folk, men også Aarhusfolkene og DTU-folkene, til at køre de her projekter. Og så er det en entreprenør. Men der er også efterhånden, de store rådgivere har man altså også ansat. Mm. Der kan også være bygherrerådgivere, der har nogle af dem her ansat, og dermed går ind og siger, jamen det kan godt være i totalentreprisen, eller hvis man kører en stor hovedentreprise, eller en kæmpe fagentreprise, eller ja, fagentreprise for bygherren, at man vælger at sige, jamen vi har egentlig de rigtige folk, så vi tager selv styringen. Men tager man selv styringen, så er det egentlig ligegyldigt, om man sidder ved rådgiveren, ved bygherrerådgiveren eller ved entreprenøren, så er det nogenlunde det samme arbejde, der skal laves. Men det er op på det niveau, vi snakker, når vi snakker byggeleder, projektleder. Yes. Tusind tak. Jeg håber også, det gav klarhed til dig, Cecilie. Vi skal lige have DTU-folkene med. DTU har som sådan ikke en uddannelse, som de kalder civilingeniør i byggeledelse, eller noget tilsvarende.
Og det har de så alligevel, fordi på DTU, der har man mulighed for at vælge rigtig mange valgfag, og det betyder, at der kommer folk ud fra DTU, som kan være specialister. Der kommer også nogen, der kan minde lidt om, om bygledelsesfolkene i Aalborg, afhængig af, hvad for nogle tilvalgsfag, man nu har valgt at tage på DTU. Så mulighederne ligger der egentlig alle tre steder i en eller anden udstrækning. Derforuden så har vi i Aalborg to CanTech-uddannelser. En CanTech i byggeledelse og bygningsinformatik. Dem, der vælger byggeledelse, de får den praktiske tilgang, som vores civilingeniører i byggeledelse har. Bygningsinformatikfolkene, dem der vælger den faglighed, de bliver specialister inden for bygningsinformatik. Har lidt af det andet, men ikke så meget. Så har vi Aalborg Universitet København. De har en CanTech i ledelse af informatik i byggeriet. Der bliver man også lidt mere specialister. Den bygger meget på forandringsledelse. Og der ved man en hel masse om, om de ting. Så der er de forskellige. Derforuden så har vi nogle diplomingeniører, nogle konstruktører. Hvis de har nogle tilvalgsfag, så er de selvfølgelig på vej til at blive gode byggeledere, projektledere. Men problemet er, at de har altså kun 3,5 år til det. Hvor har man en kandidat, så har man 5 år til det, så der kan vi af gode grunde proppe betydeligt mere på dem. Den sidste mulighed, det er, at der selvfølgelig kører en masse efteruddannelseskurser i forskellige fagligheder, og der ligger rigtig mange gode kurser rundt omkring. Men ja, forskelligt fra, hvad har man med i bagagen, hvad kan der så være relevant at tage efterfølgende. Så det er sådan et nogenlunde overblik over, hvad er det, man kan få af uddannelser, som det ser ud lige i øjeblikket. Vil du lige, Lene, ellers så får du sådan et spørgsmål, vil du kommentere på, hvor er arkitekterne henne i det her, arkitektuddannelserne? Jamen arkitektuddannelserne, som det ser ud lige nu, så er der faktisk, der er nogle af dem, der har lidt projektledelse. Jeg kører selv for de der halvarkitekter og ingeniører, som vi selv har, der hedder Arkitektur og Design i Aalborg, et projektlederkursus. Men det er virkelig en light udgave af, hvad vi propper i diplomingeniørerne, konstruktørerne. Så det er et af de steder, i hvert fald både når jeg ser på det udefra, at der kan man sagtens gøre det noget bedre. Og når vi snakker med arkitektfirmaerne, så er der stadigvæk desværre lidt den der holdning. Kan du ikke bruges til så meget andet, så kan du altid komme ud og køre et byggeprojekt og blive projektleder, byggeleder ud i real life. Hvilket jeg synes er lidt synd. Fordi der findes nogen af, lige meget om det er den ene eller den anden slags af de her folk, der har specialiseret sig inden for byggeledelse, som kunne være et rigtig godt supplement til arkitektfirmaerne. Der bliver ikke ansat ret mange af dem i arkitektfirmaerne endnu i hvert fald. Og det har måske noget at gøre med, at man ikke helt er overbevist om, at det er en god ting. Men det er en diskussion, man kan tage. Jeg synes, man mangler for lidt i arkitektuddannelserne. Men igen, det er jo den der med, hvad er det, man vil uddanne? Fordi de har også kun 5 år til at uddanne. Og synes man, at nogle andre fagligheder er vigtigere, så tager man selvfølgelig dem. Så er det noget, man må tage i en efteruddannelse. Den næste, det er, hvordan uddanner byggeriets uddannelsesinstitutioner fremtidens ledere? Jamen, et eller andet sted. Så når vi diskuterer det i Anlægsteknikforeningen, så synes vi egentlig, at vi leverer noget rimelig fornuftigt. Men der er ingen tvivl om, at vi leverer ikke nok. Det vi gerne vil levere, og det vi tror, vi skal levere, det er projektledere, der kan lede og styre store projekter. Lige fra, at en bygherre får en idé, og igennem alle faserne, til
nedbrydning, genanvendelse. Men der skal også være nogle topspecialister inden for et eller flere af de områder, der er i hele byggeprocessen. Så en kombi af de to der. Og som jeg ser det, så det, der kan være en rigtig god idé, og som vi egentlig bygger nogle af kandidatuddannelserne på, det er, at dem vi tager ind på kandidatuddannelserne for byggeledelse, der forventer vi, at de har en mellemuddannelse, det vil sige, at de har en bachelor, eller de har en professionsbachelor, eller de har en diplomingeniøruddannelse, hvor man har grundteknikken og grundbegreberne på plads. Og det vil sige, at man har haft en lille smule projektledelse. Og har man det, jamen så tager vi dem ind, og så kan vi bygge videre på det, der er leveret der. Men samtidig med, når det er sagt, så er det vores idéer, siger, at det er det, vi synes, vi skal levere. Men på den anden side, så kan man sige, det, der leveres, sådan lidt groft, det er det, kunderne efterspørger. Og så har jeg været så flabet her at skrive, at det er det, kunderne efterspørger, ikke kun i ord, men i handling. Og så skal jeg nok lige uddybe, hvad mener jeg med den der med, ikke kun i ord, men i handling. Det er blandt andet den der med, at ledelsen skal gå forrest. Fordi det er godt nok, at de efterspørger noget, men hvis de selv gør det modsatte, så ender det op med, at man ikke bruger de kompetencer, som folk de rent faktisk har. Og det kan nogle gange være et problem for de folk, vi sender ud, at de et eller andet sted, sådan lidt groft, bliver aflært i noget af det, de har lært, fordi de får at vide, jamen, det kan godt være, at dine teorier siger sådan her, og så videre, men nu har vi gjort sådan her i 25 år, det synes vi virker. Og vi andre har måske en idé om, at der er en grund til det. Det ikke helt virker og helt optimalt. Hvordan får vi uddannet de her gode byggeledere? Jeg har lige taget den her figur med, fordi det er sådan et wake-up call for vores egen byggeledelsesstuderende i Aalborg, når jeg viser dem den her. Fordi de fleste projekter, de kører efter den blå kurve, inklusive de semesterprojekter, de studerende de laver på et semester. I starten, der har man rigtig, rigtig god tid, synes man. Og til slut på semesteret, hvor vi blandt andet er lige nu, der sidder de og arbejder i døgndrift både dag og nat, fordi man er bagefter, og der er en deadline lige her en gang i næste uge. Byggeledelsesfolkene, dem driller jeg på, i hvert fald civilingeniørerne, på deres første semester og siger, prøv nu lige at køre et projekt efter et godt gennemført planlægnings- og specifikationsfase, som er den orange kurve, hvor man bruger en masse tid i starten på at planlægge og styre. Fordi så kan man næsten, som jeg driller dem og siger, jamen de projekter, mange projekter, jeg selv har kørt, det er hårdt at arbejde i starten. Og ja, så bliver der også lidt travlt til sidst, men slet ikke som i den blå kurve. Men der er et tidspunkt midt på, hvor der er der bare flow i tingene, for alle ved, hvad de skal. Og at vi kører i den samme retning. Tingene er planlagt. Vi er enige om, hvad for en retning vi løber i, og hvad målet er. Hvad er det, vi skal levere? Skal vi levere et paphus? Skal vi levere et guldhus? Eller hvad er det, der er aftalt med bygherren? Og det gør så, at projektlederen, når vi er sådan hen i en 2/3, så er det lige før, vi kan tage en tur til Bahamas og ligge på stranden i en 14 dage, 3 uger, og så klare alle de andre det for os derhjemme, under forudsætning af, at vi virkelig har knoklet der i starten. Men når det så er sagt, så kan man så sige, jamen vi uddanner selvfølgelig det, der bliver efterspurgt. Fordi markedet er sådan, også uddannelsesmarkedet, at de uddannelser, der ikke kan aftages, dem lukker ministeriet på sigt. Så hvis ikke I efterspørger det, dem af jer, der sidder ude og aftager, jamen, så har I indirekte bestemt, at den uddannelse skal ikke være der. Men en af de ting, der også er vigtigt, det er, at man skal fortælle de kommende studerende, hvad er det, der er realistisk? Og der skriver jeg, også når der mangles folk. Og det er lidt fordi, at vi blandt andet ved, at Covi og Rambøl, de har været ude og blandt andet fortælle vores folk i Aalborg, at der er ingen grund til at tage en civilingeniør. Det er fint nok med en diplomingeniøruddannelse. Fordi de mangler folk.
med den anden hånd, så siger de så, hvis I nu skal have et godt job ved Covi eller Rambøl, og I skal lave de sjove ting, så skal I altså minimum have en civilingeniøruddannelse til nogle af jobbene oven i købet en Ph.D. Og det synes vi måske ikke er helt fair, fordi når de studerende, hvis de hopper af som diplomingeniører, så er det at lige have været ude nogle år og finde ud af, at jeg burde egentlig have haft en civilingeniør, så er det meget sværere at komme tilbage. Så som virksomhed, der må man gøre op med sig selv, hvad er det, man ønsker på lang sigt, ikke kun på kort sigt. Brancheorganisationerne, de kan også gøre en ret stor forskel, fordi hvis brancheorganisationerne er med til at efterspørge tingene også, sammen med virksomhederne, jamen så er der en chance for, ikke at vi kan uddanne dem, for det kan vi sagtens, for der er ingen af os, der har loft på vores uddannelser, men de unge mennesker synes simpelthen ikke, at det er sejt nok at blive ingeniør. Og det må virksomhederne, det må vi, det må brancheorganisationerne i samarbejdet være med til at lave det hot og være ingeniør, være projektleder osv. Og så skal aftagerne også, for at vi kan få det her rullet ordentligt i gang, eller bedre end det kører nu, være acceptere, at der er en knap så god løsning først. Sagt på en anden måde, der måske mangler lidt folk, for på sigt at kunne få den bedste løsning. Og så skal man rent faktisk efterspørge og belønne de medarbejdere, der lever op til en win-win, der går for os som teamleder, og ikke, som der sker i nogle virksomheder, belønne den, der slås med de andre, og trumler de andre, fordi så tjener man lige nogle gode penge her nu. Det er ikke sikkert, man gør det på sigt, og det gør man slet ikke i Danmark. Og så har jeg ikke mere andet end, jeg håber, vi kan få en god diskussion nu. Jeg har lige taget et citat med, som dem, jeg har haft som studerende, de har sikkert hørt den før, at min gamle chef ved Rasmussen og Schütz i sin tid, kom med en god ting, som jeg har sendt ham mange venlige tanker omkring, hvor han sagde til mig første gang, jeg blev leder, at i den danske byggebranche, der kender alle alle, så behandle alle godt på din vej opad i systemet. En dag, der er du lige så gammel som jeg er, og i den alder, der er vi alle sammen på vej nedad igen. Og på det tidspunkt, der er det rigtig godt at have gode venner alle steder. Og nu kan jeg jo kigge på, på det, vi sidder i her, og sige, jamen, der er en pæn chat af jer, der sidder her, som jeg enten har arbejdet sammen med tidligere, eller som jeg har haft som studerende. Og jeg har heldigvis selv formået at forhåbentlig at leve op til Sten Ballons gamle råd. Så jeg kan i hvert fald mærke, at jeg har mange gode venner rundt omkring. Jeg har sikkert også et par uvenner, men flere af de andre. Og det mener jeg faktisk er en rigtig god ting i den danske byggebranche, fordi det jeg oplever også, det er, at jeg er så gammel i branchen og har været på kryds og på tværs, at jeg kan ikke komme nogen steder, uden der er nogen, der kender mig fra tidligere. Så er der åbent for en ja. God diskussion, håber jeg. Tusind tak, Lene. Det var et rigtig godt oplæg, og jeg synes, der er mange gode ting til en diskussion herefter. Du skal lige afdele din skærm. Ja, lige præcis der. Så er vi nemlig tilbage. Og jeg tror godt, vi kan bære, at folk har billede på, hvis de har lyst. Og ellers så tænker jeg, at vi tager nogle af de spørgsmål, der er kommet ind i chatten også undervejs. Der er kommet nogle kommentarer ind. Men jeg kunne godt tænke mig lige at spørge sådan lidt det var et snævert nedslag, men du siger det her med, at som virksomhed skal man også efterspørge at få de her folk ud, fordi ellers så lukker ministeriet uddannelserne stille og roligt, sagde du. Og det kan godt være det, der også sker, men hvad skal man som virksomhed gøre? Altså, hvor skal man rette sin efterspørgsel hen, for at ministeriet hører det her, og for at de her uddannelser, de fortsætter med at eksistere? Jamen, jeg tænker, at et eller andet sted er vi jo godt i gang med, at man siger, at vi mangler folk derude. Vi skal have nogen uddannet til det her.
Men samtidig med et meget godt eksempel, og den vil jeg godt være bekendt at bruge, fordi nu er det en del år siden, og jeg griner lidt af, at MT Højgaard, de kører faktisk et langt stykke hen ad vejen efter de her ting. Når man så kigger på, hvem er det, der sidder i ledelsen, og hvem er det, der bestemmer, at de gør det her, så er det en, der har gået i samme skole, som jeg har i mange år, som har været ved NCC, mens vi forsøgte at køre noget af det her ind, faktisk. Men på et tidspunkt, der kom der en topledelse, der sagde, jamen det er rigtig fint, vi vil rigtig gerne det her. Og det var heldigvis først på det tidspunkt, hvor jeg havde bestemt, at jeg skulle tilbage til Aalborg Universitet, og havde sagt ja til det. Og lige efter jeg var startet der, der så jeg et opslag fra NCC med de søgte nye projektledere. Og så stod der alle de fine ting, som jeg faktisk lige har siddet og sagt. Det er sådan en mand, vi søger, MK, og hvor jeg så har tænkt, den virksomhed vil jeg rigtig gerne være ansat i, fordi jeg vil rigtig gerne det, de skriver der. Problemet var bare, at det var ikke den virksomhed, jeg lige var rejst fra. Det var faktisk en virksomhed, hvor det virkelig kunne betale sig at snyde hinanden, trumle hinanden, fordi kom der kroner på bundlinjen, så fik man ros, og så kunne man komme videre i systemet og så videre. Hvis man vælger at gøre det, og sige, at vi belønner de mennesker, der på kort sigt virkelig skovler kroner ind, jamen, så får man aldrig det andet. Man er nødt til at tage det der seje træk på et eller andet tidspunkt, hvilket NCC, Rasmussen og Schütz gjorde for år tilbage. MT Højgaard har gjort det efterfølgende. Og hver gang jeg har set nogle af de der større virksomheder gøre det, så lykkes det faktisk. Men det lykkes ikke her nu, fordi det koster lidt penge i starten for at få opbygget det der netværk, hvor man har de gode venner, hvor man har nogen, der gider at løbe sammen med en. Men første step, det er altså, at man løber for sig selv. Fordi det nytter ikke noget, at man siger til alle sine folk, I skal løbe den her vej, men i øvrigt løber en anden vej selv. Så er det lidt der, hvorfor er det så lige, at vi skal noget andet? Mm. Ja. Okay, jeg ved næsten ikke, hvor jeg skal starte i kommentarerne. Jeg må også godt række hånden op. Man kan sige, der er også nogle af kommentarerne, der efterhånden er 20 minutter gamle, så hvis I kommer på sted i mellemtiden. Der er nogle gode diskussioner i det her. Der er et spørgsmål fra Cecilie, der snakker om, at det her er, at bygherrerådgivere og projektledere i bygherreorganisationer, hvor er de henne i det her? Og det kunne... Min egen erfaring fra dengang, jeg er jo også uddannet inden for det her fra DTU, altså bygherrevirksomhed, det hører man meget, meget lidt om som del af ingeniøruddannelsen. Hvor kommer det ind i billedet? Jamen, den kommer ind i billedet, fordi der er flere og flere af de der bygherreorganisationer, som vælger selv at rent faktisk at ansætte nogle byggeledere og projektledere, som er civilingeniører. Og jeg tror måske oven i købet, vi har en eller flere siddende med her i dag, hvor man forsøger at opbygge en organisation, hvor man siger, at vi kører så mange projekter, så vi kan lige så godt selv have den der kasket på, hvor vi tager den overordnede styring. Men der er der nogle af dem også, der har lært, at det kan vi altså ikke bare gøre med i gåsøjne en almindelig ingeniør. Vi skal have en garvet projektleder. Og det kan godt være, at vi enten skal stjæle den fra nogle af de store entreprenører, eller tage nogle nyuddannede, der har den rette faglige profil, og så få noget bygget op selv. Og det lykkes for nogle af dem lige så stille, kan jeg se på der, hvor vores i hvert fald, de får job henne. Der er også Mauro stiller også et spørgsmål, jeg også har noteret. Altså, du sagde i starten det her med, at man har... Man skal have viden, man skal have erfaring, og man skal have adfærd for at blive en god leder. Og Magnus siger også her, om er vi enige om, at man ikke er født projektleder, men man bliver projektleder? For jeg tænker, at de tre begreber, du ridser op her, viden, erfaring og adfærd, der er det vel kun viden, man får fra sin uddannelse. Hvor kommer de to andre ting ind? Der er jeg ikke helt enig. Fordi... Når
vi uddanner vores byggeledere, så driller jeg dem lidt og siger, at de fleste af dem, de er ikke blevet 25 år endnu. Og vi ved godt, rent forskningsmæssigt, at ens personlighed, når vi er nået til 30, så du og jeg, Rolf, totalt håbløs. Vi kan ikke lave os ret meget om. Vi er, som vi er. Det må de andre leve med. Men de unge mennesker, dem kan vi godt præge i en eller anden retning. Og det vil også sige, at der er jeg jo grov. Jeg forsøger at lære dem at sige, at i en win-win-situation, lige præcis den der med, behandle de andre mindst lige så godt, som du gerne vil behandle dig selv. Fordi du får det igen. Det er ikke sikkert, du får det igen i dag, men det kan være, at du får det igen om 10 år. Lever man efter den, så mener jeg, så har man den rette indstilling til at kan samarbejde med rigtig mange mennesker på tværs. Jeg plejer også at drille dem og sige, jamen der skal to til at slås. Så hvis du bestemmer, at du ikke vil slås, så kan du som regel køre en konflikt ned. Men når jeg så kigger på, så kan vi så sige, jamen du har nogle meget, meget få mennesker, og jeg har mødt nogle af dem, der har levet som projektleder, som chef et helt liv. De har aldrig lært en kaje om noget som helst teori. Men de er lidt det, vi kan kalde den fødte projektleder. Langt de fleste af os, vi kan ikke. Vi laver en masse fejl. Vi skal lære det. Og nogle af de værktøjer, det er jo nogle af dem, vi forhåbentlig giver dem med fra universitetet, fra deres femårige uddannelse. For hvad er det, der er en god idé? Fordi at det her, det plejer at virke. Noget andet plejer ikke at virke, fordi det siger forskningen, at det er sådan, det er. Og så skal man jo et eller andet sted sige, at nogen har så en anden holdning, lidt afhængig af, hvad kultur kommer man fra. Og nogen brænder lidt fingrene, og så bliver de klogere, når de kommer ud og siger, at der var måske alligevel lidt om det, hun sagde dengang, som jeg ikke gad at lytte efter. Og andre, de tager tingene ind og siger, jamen, okay, jamen, hvorfor? Og vi får diskussionerne om, hvorfor er det en god idé, hvorfor er noget andet en dårlig idé? Og så et eller andet sted, der mener jeg faktisk, at vi skal lære dem en del af det hele. Vi skal også lære dem lidt om, hvad mener vi er den rigtige adfærd? Og sådan lidt groft, hvad er en rigtig adfærd, hvis du på sigt skal kunne samarbejde med folk? Hvad er en rigtig adfærd, hvis du skal gide at arbejde sammen med mig næste gang, og du skal gide at ringe til mig? Det er da ikke, at jeg sidder og trumler dig lige nu, fordi så vil de fleste mennesker, der tænkt, så kan det være lige meget, så tager jeg en anden i stedet for. Og der er byggebranchen så lille, at får du lavet uvenner, så bliver du altså kortet af. Det kan godt være, at du er halvgammel, inden du gør det, men du bliver kortet af på et eller andet tidspunkt, er i hvert fald min erfaring og det, jeg har set rundt omkring. Ja, så har vi lige lidt flere spørgsmål, der kredser om det samme der med bygherrerne. Og jeg ved ikke, jeg så Søren Vandahl var på i starten af mødet, og hvis du stadig er her, så bliver, kan det være, du lige bliver ringet op her. Hej Søren, godt at se dig. Ja. men det her med, at bygherren er en, det at være bygherre er en ledelsesopgave, og der er jo ikke som sådan, kan man sige, med de fagligheder, vi har, så er der arkitekt, der er ingeniør, og der er konstruktør, de bliver uddannet sådan direkte ud i nogle roller, og næsten også i nogle typer af virksomheder, men der er ikke nogen, der går direkte bliver uddannet til at være bygherre. Er det en efteruddannelsesopgave, eller hvad? Og hvad er forskellen mellem, kan man sige, en byggeleder eller en projektleder i rådgiver eller entreprenørvirksomhed, og så en bygherre. Jeg ved, Søren, når jeg ringer dig op, så er det fordi, du i hvert fald nogle år kørte noget uddannelse inden for, og et kursus inden for bygherrevirksomhed, og det at være bygherre. Så hvis jeg må spørge det over, Lene, Søren, ja. Hvad er du ud på det her? Altså, var det til Lene eller mig? Det fanger jeg ikke helt. Jo, til dig, Søren, og du sidder på Aarhus Universitet. Ja. Ja, det er rigtigt, Rolf. Altså, vi lavede jo for et par år siden et sted af kursus om det at være bygherre, og også at forstå bygherrerollen og forstå brugerne. Og man kan sige, at en af pointerne i det kursus er jo at se ud over byggeprojektet også. Fordi at for en bygherre, så er et byggeprojekt jo ikke bare et projekt, det er jo en del af en forretning, kan man sige, en del af en organisation osv.
Så det var for at give de studerende en bedre indsigt i, at hvad er det for en organisation, der står bag, hvordan laver man et projekt, der matcher de strategiske behov, en virksomhed eller en institution, eller hvad det nu er, altså en bygherre har. Ikke? Og også det der med perspektivet, jamen, hvad er forskellen på en bygherre og på bruger og så videre. Ikke? Så det er ligesom blevet nuanceret lidt, for at komme ud over selve det der med, at det kun handler om et projekt. Jeg er helt enig, og også altså, kan man sige, uanset om du skal ud og være bygherre og har brug for nogle andre kompetencer, men også hvis, altså, jeg synes, den mangel, der er både hos arkitekter og hos ingeniører, når de kommer ud, det er, at de slet ikke forstår kunden og den, hvad kan man sige, den rolle, bygherren har i projekterne. Altså, det er en helt ny aktør, der dukker op, lige så snart man kommer ud i virksomhed, er mit blik. Hvad tænker du, Lene, omkring den her forskel? Jamen, jeg er sådan set enig, men jeg synes faktisk, at vi i vores uddannelse, jeg er enig i, vi kunne sagtens køre et kursus, som Søren også har gjort, men det er jo lidt den der med tidspres, vi kan ikke få det hele, så vi er nødt til at vælge. Men jeg plejer at sige til vores studerende, at sidder man som projektleder, og den øverste projektleder, jamen så har man jo egentlig en ret stor magt i et projekt. Man har en mulighed for at skifte rigtig mange aktører ud, hvis man synes, at det ikke er de rette osv. Der er en, man ikke kan skifte ud, men som kan skifte en selv ud. Det er bygherren. Fordi hvis vi skifter bygherren sådan lidt groft, så har vi ikke noget projekt. Så kan det godt være en gang imellem, at vi skal vælge at sige nej tak til et projekt på grund af en bygherre. Det har jeg selv gjort nogle få gange og sagt, der er jeg ikke med. Men sådan lidt groft, så er det jo bygherren. Lige meget om du sidder i hans organisation, eller du sidder som den, der skal levere, for eksempel en totalentreprenør eller en rådgiver. Det nytter ikke noget, at du ikke leverer op til alt det, bygherren ønsker sig. Fordi så har du ikke en bygherre, der går ud og smiler, når vi er færdige. Det er bygherren, der betaler. Det er bygherren, der bestemmer. Det er sådan, tingene er. Så derfor er du også nødt til, som almindelig projektleder i en entreprenørvirksomhed, at formå at kunne sætte dig ind i, hvad er det for en bygherre, jeg bygger for? Hvad er det, den bygherre ønsker sig? Hvad muligheder har den bygherre? Det nytter ikke noget, at arkitekten eller totalentreprenøren sidder og laver et slot, fordi man vil gerne ud og promovere sig selv, hvis bygherren har bestilt et paphus, fordi det er det, han har penge til, og som banken har sagt, at det er det, man kan investere i det. Så må man enten sige nej tak, eller sige fint, vi laver et paphus. Så diskussionerne er der, men jeg er enig i, at der er rigtig mange af stederne, der kunne man sagtens bygge på, og det kunne godt være i form af noget efteruddannelse. Men noget af det kommer også en lille smule med erfaring, og hvis man har gået på universitetet, lige meget om det er i Aalborg eller Aarhus eller DTU, så har man altså også lært, hvordan man finder ny viden til sig selv. Så det er jo også en læring til de studerende, at fordi de er færdige og står med et eksamensbevis i hånden, om der så står byggeledelse eller konstruktionsmand eller noget andet på det, at så er det lidt ligesom at få et kørekort. Nu har du grundtingene på plads, men du er ikke færdig med at lære, hvilket betyder, at de forhåbentlig stadigvæk løbende sætter sig ind i nye ting, nye teorier, og kan bruge dem, når de møder forskellige situationer. Men det kræver også igen, at de aftager, der hvor de er ansat, at de ligesom synes, det er legalt. Bare sådan en simpel ting. Gider min arbejdsgiver betale en ny teoribog til mig, hvis der bliver sagt nej hver gang? Var det nok ikke så længe, enten inden man enten rejser, eller siger, jamen så får jeg ikke ny viden. Ja. I må undskylde i øvrigt derude, hvis jeg sidder og hvad siger, sådan noget, improviserer over jeres kommentarer. Jeg kan også se, at Henrik han sender nogle rigtig meget, som mere er kommentarer nogle gange end spørgsmål. Men jeg tager lige Daniels spørgsmål her. Han siger, hvis vi godt kunne tænke os at uddanne flere, jamen er der nogle udfordringer i at få uddannet flere gode projektledere og byggeledere, og
altså er der nogle udfordringer i forhold til at få dem ud på arbejdsmarkedet? Noget af det, jeg kan høre, Lene, det er, at du siger, at de er forholdsvis nemmere at afsætte dem, der kan det her. Og det er ikke forholdsvis let at afsætte. Jeg kan give et eksempel nu. Her til sommer, der har vi faktisk det mindste hold, vi næsten nogensinde har haft, som kun er på, jeg kan ikke engang huske, om de er 6 eller 8. Jeg har 12 eller 14 henvendelser liggende fra folk, der siger, Lene, kan jeg få en af de gode? Nej, det kan de ikke, for jeg har kun 6 eller 8, hvor de fleste af dem i øvrigt allerede har fået job. Så der er kæmpe stor efterspørgsel på dem, og det er jeg ret sikker på, det er der også på Sørens i Aarhus. Men vi kan ikke levere. Men mangler vi de studerende? Er det derfor? Altså er der brug for at markedsføre det her område over for de studerende? Altså løber de andre steder hen? Er det fordi, at bæredygtighed og digitalisering, det er det, der er mere op i tiden? Det er mere op i tiden. Men når vi så kigger på bare, hvor mange vælger rent faktisk at læse bygningsingeniør, så er det altså heller ikke det mest hotte hos gymnasieeleverne. Så der kunne vi sagtens, vi forsøger lidt i Aalborg, men der har vi brug for hjælp for at kan overbevise nogle unge mennesker om, jamen det her kunne faktisk være en god idé. Men også lidt, vi kan stadigvæk se på vores bachelor, at når vi spørger dem efter et halvt år, hvorfor var det, I valgte bygningsingeniør på Aalborg? Fordi vi tager dem ind, og de kører fælles de første 2 år. Og så derefter deler de sig ud på fagligheder. Så er der stadigvæk over 90%, der starter, fordi de tror, at de skal være konstruktionsingeniører ud og bygge nye storebæltsbroer eller noget tilsvarende. Mm. Det er ikke på grund af de andre fagligheder. Det er ikke på grund af byggeledelse. Jeg har haft nogle få på byggeledelse, hvor vi kørte nogle kampagner på nogle af Aalborg gymnasierne, hvor jeg blev så glad den første gang, der kom en studerende på byggeledelse og sagde, Lene, ved du hvorfor jeg endte her nu? Siger nej, vel fordi at du godt kunne tænke dig det her. Jamen fordi du stod, da jeg gik i 3.G og fortalte, at det her kunne man også komme til som byggeledelse, eller som bygningsingeniør. Det anede jeg ikke, og jeg synes, det lød ekstremt spændende. Og så tænker jeg jo, jamen fint, vi skal ud og sælge det noget mere til de der gymnasieelever. Og det tror jeg sagtens, man kan. Men det kræver, tror jeg, at man sætter noget i system og får lavet nogle kampagner, hvor vi måske går sammen og siger, nu kører vi et eller andet. Mm. Og så kunne jeg godt forestille mig, at det kunne man godt måle efter nogle år. Men en god idé er måske en indsats på tværs af universiteterne, ja, der her. Ja. Morten Vind her er også insisterende med rigtig god pointe og en stor diskussion, det er derfor jeg har ladet den ligge lidt, men det her, han skriver, at være arkitekt eller ingeniør er en nødvendighed, men ikke tilstrækkeligt. Så hvis man skal det her, så tag en HD eller en merkonom, en MBA, for ligesom at bygge ovenpå og få det her ledelsesorganisationsteori oveni. Ja. Er det en god vej frem, eller jamen, er det der overbygning, hjælper den en til at komme det skridt videre? Det tror jeg faktisk, Morten godt kan skrive under på, den gør. Men, jamen, det vil jeg jo sige, at den overbygning, den hjælper. Fordi når jeg kigger på vores gamle byggeledelsesfolk, og siger, hvor jeg sad faktisk lige i går, da jeg var koblet af, og sagde, jamen, hvor sidder folk egentlig henne? Så vil jeg jo rigtig gerne drille alle de andre retninger, der siger, at det er lige meget, man tager bare en HD og noget merkonom eller noget bagefter. Det har jeg selv gjort i tidernes morgen. Det tager noget længere tid. Men de byggeledelsesfolk, vi uddanner, de kommer altså ud i de gode job meget, meget hurtigt. Og de ender op i et toplederjob, mange af dem, inden der er gået 10 år. Yngste mand, vi egentlig, der har været hurtigst, vi havde en mand efter 3 år, hvor han var færdig med sin byggeledelseskandidat i Aalborg, der sad han som underdirektør ved Barslund. Det er der altså ikke ret mange, der gør. Og ja, han er en dygtig mand, men jeg vil også sige, han er ikke så meget dygtigere end så mange andre. Det betyder altså, at vi har givet dem nogle rigtige værktøjer med. Og vi kan også se, jamen, hvor er det, de sidder henne? Hvor jeg vil sige, at det andet, det er fint nok, det tager bare noget længere tid. Der er ingen tvivl om, at
skal man have dem hurtigt ud og i gang, jamen så er det en kandidat inden for, for de her fagligheder. Fordi så overhaler man altså de andre med nogle ord. Yes, klokken er 10.01, så tiden er gået, og jeg kan mærke også i chatten, at der er sprængstof til en meget længere diskussion. Den må vi tage en anden gang. Men tusind tak, Lene. Jeg synes, det var super interessant at se, og en rigtig god diskussion at få, som vi jo slet ikke er færdige med. Vi vil også gerne fra Værdibygs side følge op på vores rapport og gå i mere dialog også med universiteterne omkring, hvordan får vi løftet det her felt videre. Jeg synes, det her med at få lavet en fælles kampagne kunne godt være et spor, vi skulle sætte ind på, hvis vi kan. Så tusind tak til dig, Lene, og tusind tak til jer alle sammen også for at byde ind i chatten her. Vi har optaget arrangementet, det kommer til at ligge på vores hjemmeside sammen med de andre i samme serie. Skal jeg passe på, er det sidste gang inden sommerferien det her, morgen? Ja. Det er det, siger morgen. Og så vender vi tilbage på den anden side af sommerferien, har vi allerede i hvert fald nogen i pipeline til at fortsætte det her med forskerne med nogle rigtig spændende emner. Så tusind tak for i dag, og vi ses en anden gang. Ja. Hej. Hej.